Jeg er Maria Høgh Heilmann, jeg er fra IIO, og i dag vil jeg gerne fortælle jer lidt om vores IIO Sleep og vise lidt om, hvordan man kan style sengetøjet fra os. Farverne er rigtig vigtige for atmosfæren i et rum, og IIO Sleep kommer i en bred vifte af meget rolige, milde farver, som ligesom underbygger en god søvn og ikke distraherer dig for meget. Man kan vælge sådan på den traditionelle vis og style sin seng i ensfarvet. Vi har laner og pude og dynbetræk i samme farve. Det vil sige, at du kan indhylde dig selv i den her ene farve. Ash er det her. Det giver en vildt lækker fornemmelse, at det ligesom bare er den farve over det hele. Man skal ikke være bange for at mixe farverne, for de er også vildt skønne sammen. Og man kan ligesom blande dem alle sammen på kryds og tværs, lidt efter humør og lidt efter sæson, for at skabe den stemning i sit soveværelse, man gerne vil have. Her har jeg prøvet at blande den kaki sammen med ash. Jeg synes, de er super lækre toner sammen. Og så kan man jo altid supplere med en hvid, som giver sådan en frisk, crisp look. Så man skal helt klart ikke være bange for at blande farverne. De klæder hinanden på kryds og tværs. Jeg prøver også lige at vise jer en anden farvekombination, som er helt anderledes, som også er super skøn. Her har jeg prøvet at lave den i vores lidt mere lyserøde farver. Vi har en shell og tan, og de er super skønne sammen. Giver måske sådan lidt mere forårsstemning, men man skal bare prøve at blande tingene efter ens eget humør, og man kan i virkeligheden personificere det univers, man gerne vil have med den farverange, der er, så man kan få sit helt eget look. Vi har også sådan nogle lama-sengeplater i IIO, som passer super smukt sammen med vores sengetøjsunivers. Vores sengetøj er økologisk, og det er 100% certificeret. Det vil sige, at det er bomulden er dyrket uden brug af pesticider. Bomuldsfarmeren får en ordentlig pris for deres bomuld. Produkterne er produceret under ordentlige arbejdsforhold. Det var et par bud for mig på, hvordan du kan style din seng med IIO Sleep. Husk at købe ordentlige produkter og god kvalitet, så er du langt.